Det der er en hybridmaskine, som kan køre både på batteri og diesel. Og på batteripakken kan den køre cirka 4 timer om dagen. Den har 27 meter arbejdshøjde, og så har den 250 kilo k-last, og det har den i hele sit arbejdsområde, som er på 14 meter. Den er selvfølgelig monteret med afsmitningsfri bånd, så når den kører inde, så laver den ikke sort mærker på gulvet. Den her lift er kun 78 cm bred i sin transportbredde, under 2 meter høj. Den har 420 graders rotation, og så vejer den selvfølgelig kun 4350 kilo, så den er nem at transportere.